En ting, som jeg kommer til at huske på, det er vores forestillingsforløb, hvor vi spillede Julia og Romeo. Det var en virkelig fed oplevelse. Man fik lov til at virkelig mærke livet, hvordan det er at være skuespiller. Så det kan være pissehårdt, at det fandme også sjovt. Nogle minder kunne fx være under sommerteater, hvor Christoffer han falder over Brians kåbe og hiver kappen af under forestillingen Dracula. Det er sådan nogle ting, man kommer til at grine lidt af. Men ellers så tror jeg bare, at de minder, jeg sådan holder allermest af, det er, når jeg sidder og tænker på tider, hvor jeg har været sammen med mit hold. Man får bare et hold og et fællesskab, som bare er helt fantastisk. Shoutout til Drømmeholdet, shoutout til Maria Christensen, shoutout til Peter Thieme. Jeg tror noget af det, som jeg værdsætter allermest, det er de undervisere og lærere og mennesker og sådan noget på Dramakulis, deres engagement. Og så at man har muligheden for at arbejde sammen med nogle andre unge, som har de samme interesser som en selv. Hej. Jeg synes, det er utroligt svært at filme den her video, fordi at jeg har for mange tanker. Jeg har for mange ting, som jeg tænker på, når jeg tænker på Drama College. Men det aller vigtigste, jeg bare vil frem til, det er, hvor vigtigt det har været. Og hvor stor betydning det har på, hvem jeg er i dag. Hvad for nogle mennesker, jeg har omkring mig. Og jeg har prøvet at filme det her så mange gange, men hver gang får jeg tøj i øjnene. Take 6. Take 7. Take 10. Vi er på studietur i Berlin. Jeg vil kan fortælle om en anden ting, som er virkelig bare fedt. Fællesskaber. Jeg elsker fællesskaber. Vi er på studietur, og det forstærker fællesskabet. I stedet sidste år, der var vi sammen med den nuværende 4. årgang, og altså, vi er bondet. Men ellers så er det helt klart lærerne også. Ja, jeg elsker lærerne. Der er ikke så rigtig er noget status. Ja, det er mega fedt. Første, anden og tredje årgang er sådan ens. Det er sådan ikke bondet, der er ikke sådan status. Ja. Men hvad jeg prøver at sige, lærerne, jeg elsker også lærerne. Det er så entusiastisk, det man siger. Entusiastisk. Jeg elsker det. Det er så fantastisk. Jeg elsker jer. Og den der med, at man bare var en stor familie. Altså, der er sådan flere billeder i mit hoved af alle 3 årgange, der bare ligger i en klump i, om det så er sofaen på HT eller på Fairplay. Man var bare sådan sammenklumpret på tværs af årgange. Det var virkelig kært. Vi stoppede lige den der igen, for jeg begynder at græde igen. Men at jeg giver ikke op. Selvom jeg begynder at tude. Ja, det er tillykke med de 10 års jubilæum til Drama College. Det sjoveste, jeg har oplevet, det var sgu nok sommerteater. Jeg synes, det var fedt at opleve hele det der, hvordan et skuespil bliver født. Tak til holdet, tak til undervisningen, tak til Brian. Noget, jeg har oplevet på Drama College, som virkelig har betydet meget, det var nok især maskeforløbet. Jeg synes virkelig, at vi... Hej Sten. Hvad så du? Hvad så, min ven? Det er sgu da længe siden. Kom og sid. Jamen, jeg sidder og optager video til Drama College jubilæet. Selvfølgelig. Ja. Jeg er faktisk også i gang med. Nej, sjovt. Nå, ja. Når du? Ja, du er det. Nå, Hej. så. Hej. Havde du en yndlingsanekdote på Drama College? Altså Brigt. Det var vildt godt. Ja, Brigt var... Er du ikke enig? Ja, maske var også sjov. Maske var sjovt, ikke, Stefan? Var det ikke det? Godt at se dig. Godt at se dig. Jeg lader lige, hvor jeg lagde dig ned. Du skal til at lægge mig ned. Ja. Den anden video stoppede bræt, fordi jeg begyndte at græde. Men det er ikke noget, som folk, der kender mig, ikke allerede har set. Lige meget. Det allervigtigste, jeg vil sige, det var, at jeg havde det dejligste hold, jeg nogensinde kunne forestille mig. Go Diamanter. Det bedste ved Drama College, det er aftener som de her. Skål! Så det, jeg elsker ved Drama College, en af mine bedste minder, det er ved hver fest, så danser vi simpelthen den her fællesdans, som bare er den fedeste. Og man skal kunne den. Altså, det er faktisk et faktum. Det er kedeligt, hvis man ikke kan. Er vi enige? Fuldstændig. I skal lære den. I midten af 2G, der fik jeg en omfattende operation i ryggen. Og det var Drama College, der fik mig op igen. I vores forestillingsforløb lærte jeg nemlig, at jeg kunne meget mere, end jeg gik og troede. Jeg var med i den meget fysiske opsætning af Wojciech kun 3 måneder efter min operation. Det synes jeg selv er ret godt gået. Tak, Drama College.
Jeg tror virkelig, jeg lærte at være. Og det synes jeg er ret vildt. Altså det er på en eller anden måde meget basalt, men det er ikke noget, vi på nogen måde bliver trænet i, synes jeg, andre steder i vores samfund. Det synes jeg er noget, jeg bruger rigtig meget i dag, i min hverdag. Det er at være til stede. Det er jeg rigtig glad for, at jeg fik med fra Drama College. Mit kæreste minde er nok det sidste minde, faktisk. Den sidste visning på det sidste forløb, som der var audition. Jeg sad og så alle mine bedste venner, der bare spillede og sang røven ud af bukserne. Og var helt stolt, græd af stolthed. Og jeg viser min monolog, og jeg synger min sang. Hvem er jeg nu? Af Katinka, som på en eller anden måde er så ret symbolsk for det hele. Og de kommer alle sammen op, og så har vi bare det største fælleskram nogensinde der på scenen. Det var bare virkelig smukt. Et hjerte kan rive sig i tu, men kan du høre, det banker lidt endnu. Så meget kærlighed til Brian og Christoffer og Rob og Malou og Maria og Peter og alle jer, der gør det muligt.